Danmark er i krise. Eller det er der i hvert fald nogen, der mener. Vi får også hele tiden at vide, at der er en krise. Men virkeligheden er, at vi har rigeligt med penge, talent og vilje. Så hvad er det for en krise, vi hele tiden taler om? Vi har spurgt professor Jørgen Goul Andersen, om han kan kaste lidt lys over situationen. Optimisme er i en vis forstand en forudsætning for vækst. Og optimisme gør det jo ikke alene. Men hvis der er noget at have den optimisme i, og det mener jeg faktisk, det er, så kan det godt være med til at sætte en udvikling i gang, der også godt kan gå hen og blive noget mere positiv, end vi har forestillet os. I forhold til sådan udlandet, i forhold til omgivelserne, så klarer Danmark sig temmelig godt. Så der er faktisk en mulighed for, at når det kommer til at gå positivt, og når man slipper af med den der krisebevidsthed, så tror jeg faktisk, det kan komme til at gå noget hurtigere fremad, end selv optimisterne forestiller sig i dag. Derfor har vi startet Projekt Potentiale. Et projekt, der skal få os alle sammen til at fokusere på muligheder frem for begrænsninger, og vi vil gerne have dig med. Via projektet kan du donere din stemme til en dag uden krisesnak. En dag, hvor vi kun ser muligheder. En dag, hvor vi alle sammen erklærer glasset for halvt fyldt, i stedet for halvt tomt. Din stemme bliver hørt, når vi sender alle donerede statusopdateringer ud i de sociale medier på præcis samme tid, onsdag den 4. december. Og jo flere, der donerer deres stemme, jo større bliver bølgen af opmærksomhed til sagen. Det er op til dig. Doner din stemme, så vi kan hjælpe Danmark med at se potentialet.